Det fik jeg filmet, det der. Ej, hvor godt. Ja, Katja. Ja. Det er Katja. Ja. Det er Katja. Hvad så? Mad her. Ja. Det er godt her. Kom så. Dejligt godt. Ja, Katja. Kom her. Nå, hvor lille. Katja, jeg fanger. Det der vand herovre. Er du i frusebad? Hvad? Hvad er det for noget? Hvad? Dejlig mad her. Dejlig mad. Den er noget mindre, den der, hva'? Ja. Hvor er den dog sød. Er det sjovt, det med vandet? Hvad? Nå. Det bliver også helt fint. Se der. Ja. Det er en fantastisk naturfilm, den skal der op på YouTube. Ja. Nej, nu er der stemmer på, så Kan du ikke se det? det ved jeg ikke. Kommer Mutti. Og Elliot. Ja. Og mor skal lige have lidt. Tålmodighed lønner sig. Hvad, Tessa? Ja, hvor er det væk? Der var Ella. Hold da op. Det var Ella, der skræmte ham. Ella! Det betyder også kom på græsk. Ella. Ella, Ella. Ella, Ella. Den ser bedre ud end den anden. Ja, det gør den. Den ser meget sundere ud. Ja. Den havde ikke en god pels, den anden, og den havde... Mange fluer. Ja. Den smasker. Det var til steg. Der var de jo igen. Der slutter filmen.